Yes. Lad os komme ned på, der er billige pølser på tankstationen. 15 kroner for en hotdog. Lad os købe den. Kamera, hvis der lige kommer nogen, drejer kameraet. Det er ikke meningen, jeg skal filme her. Det er ikke meningen, jeg skal filme her. Så gjort det på gang. Vi gør lige i dag, fordi vi har deres super flot vejr. Det er årets længste dag. Simpelthen ved at fjerne skiltet. Det er skiltet, der ryger der. Der står der cykler rundt. Nå, jeg tror, der er fodboldskamp. Ja, der er det der EM fodbold. Jeg tror, tankstationen har billig og fransk hotdog. Der hænger et stort flag deroppe også. Så flot vejr, super flot vejr. Og der hænger et stort flag der. Så det er et flot bus. Rigtig luksusbus. Så de er nok ikke på førtidspension her, når man kører sådan en. Det er simpelthen elbil, elpause. Jeg tror simpelthen, det er elbil. En ny elektrisk Porsche, de er også flot. Men jeg er oppe på tankstationen og lige spise to pølser og sådan noget. Så tager jeg nu med ned mod det der bilmuseum måske. Bare for sjov skyld, så man må gå ind og spise derinde på den der bistro. Så den er godt nok smart. Det er sådan en elektrisk Porsche. Så
Så jeg ved ikke, om det er også sådan en elektrisk elbil der. En ny Audi elektrisk. Så vi har været hernede. Jeg har været hernede før. Men de fleste biler er super smart. De fleste biler er super smart i dag. Ja, vi er i år 2024, så vi er sådan lidt i fremtiden nu med elbiler og muligt, så de fleste biler, de er altså super smart i design, dem fra år 2020 frem, ikke? Som sådan en der, du kan se, rigtig sådan smart design. Man kan se fælgeren, sådan nogle smart fælger og sådan noget. Det er den der også, har også nogle sjove fælger og sådan noget. Så, men lad os komme op og spise nogle billige pølser. Så, og lige trække op her, jeg er blevet for tyk. Jeg er blevet for tyk til at cykle. Det er sådan noget kontor, man kan lege kontor med. Det er sådan noget, der er mega dyrt, jo. Så det er sådan noget, der koster 100.000 om måneden. Så det er sådan en form for kontorhotel. Der er sådan et filfirma også. Shipping firma. Der er sådan en smart, modern bus. Smart, ikke? Men der er nogen, der klagede sidste år. Jeg lavede videoen nede ved Statoil. Så jeg optager ikke videoen nede, og jeg står og spiser pølser og sådan nogle ting. Se, der er billige pølser der. Se, det der, det er det, vi skal have. 15 kroner der.